Så er vi kommet ud til en fodboldkamp her i Uganda, i Masaka, hvor vi jo befinder os. El Kambio, de spiller lige mod et andet hold, og der står faktisk allerede 1-0 til El Kambio. Jeg nåede ikke lige at filme starten, men jeg tror, der gik 20 sekunder, så stod der faktisk 1-0. Som I nok kan fornemme, så er banen ikke helt ligesom man spiller på hjemme i Danmark, så når I kommer til at se dem spille, så skal I selvfølgelig også blive mærke i, at det er svært at spille på sådan en bane her. Så forestil jer, hvis de nu kom hjem på noget kunstgræs, hvor meget bedre de rent faktisk må være. Så nu får I lov til at se det der kamp. Og hvis I er i tvivl, så er El Kambio, det er altså de grønne, som har bolden lige nu, som er tæt på at score. Der bliver driblet, og sikke en kasse. Så er der altså 2-0 til El Kambio. Det er lige gode. Oi! Oi! Jeg elsker, at målmand hernede, som er 7 år, så drejset af, han kan altså stå og jonglere. Det er altså meget imponerende. Det må være hans opvarmning her. 7 år gammel, mine damer her. Hold da. Oi. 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 Oi, en kasse. Ja, det er okay, en kasse. Hvad siger du til spillet indtil videre? Det er sgu, de grønne, de gør det meget godt. Hvad står der nu? 3-0 efter 5 minutter. Ja, hvad siger du til banen? Det er lidt bombi. Bombi bane. Kæse grøn, men det er lidt nogle andre forhold, end vi lige er vant til hjemme. Ja, der er ikke grønt over det hele. Kom lad os. Så kommer Hugo. Og reposten. Og der kom... Nej. Der var offside, tror jeg. Ej, nej. Lovgjørs. Ja, det er godt spillet. Oh, og kasse, der er hul i målet. Der er kommet en ny keeper ind. 7-årige Sudais. Har man stået filmeret før? Oh. Så kampen ved at være slut, og jeg må indrømme, jeg er meget imponeret af de grønne drenge af El Kambio. De vinder godt nok stort, men måden de vinder på, de dribler rundt, de får lavet tunneller, de får lavet masse forskellige ting. Altså lige nogle ting, som jeg godt kan lide at lave. En ting er, at de vinder, men måden de vinder på, synes jeg egentlig er meget federe. Så jeg håber også, I har nyt at se med her på, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde stadion her. El Kambio stadion. Virkelig, virkelig et fed kamp. Og målene, de skal så skilles af for at komme med hjem. Sådan er det også her. Så nu skal vi simpelthen med hjem. Vi ser målet her nede, nettet er også taget ud. Så skal vi lige have skilt af. Strong! Er de blevet skilt af? Ja. Oh. Mm.